Hej, vi er i Roskilde og skal lave en beskæring af birken her bagved. Og undskyld hvis det skratter lidt, men det blæser temmelig meget i dag. Grunden til det er godt at beskære nu, det er fordi træerne de har blomstret og har samlet næring. Men der er stadigvæk ikke en stykke tid til de går i vintertilstand, så juli, august og september er perfekt til beskæring. Så man kan se, at den blev godt rundet oppe i toppen. Og pointen med det var, at den havde ligesom fire toppe, der konkurrerede om, hvad for en, der skulle ligesom bestemme. Og nu har vi ligesom lavet den i midten. Det giver pæne symmetri, men det gør også træet, at det bliver mere modstandsdygtigt over for storm og så videre på længere sigt. Og træer af den her størrelse, der anbefaler vi altid, når det er så tæt på bebyggelse, at man får lavet en eller anden form for beskæring. Og så vi kommer tilbage med en 3-4 års mellemrum og ligesom kigger det efter igen.